Vores nyopførte både skjold har været påsejlet her engang, enten har den sejlet ind i boldværket eller noget andet. Derfor har den simpelthen trykket en del af beklædningen ud her. Så det vi er i gang med i øjeblikket her, det er at få det tvunget ind på plads igen. Du skal skrue den i. Du skal ikke gå ind for en galt. Rasmus, kommer du med? Se hvor pænt det er, når de kommer til at få det slæbt helt i bunden. Efter Renés omgang med det. Rasmus! Hold nu kæft, Anders. Hvad? Kan du ikke tage en kasse på til mig i stedet? Hvorfor ringer du så? Det er dårligt nu. Hvad hopper vi? Skjold har på et tidspunkt tørnet ind i et eller andet her med stævnen, hvilket der gjorde, at det her blev skudt ud. Det har vi fået presset ind på plads og skruet det fast med nogle rustfri stålskruer i noget A4. Så var der noget hul her, hvor det var, eller ikke hul, men det var slået temmelig kraftige stykker på her på en del af beklædningen. Så det har vi været hen og stemme ud, så skal vi have sat nogle nyt stykke lærketræ i. Båden er som sagt bygget på det, der hedder lærk på E. Så vi skal have fundet et par gode stykker lærketræ til det. Men det er bare det lige aftaget. Og vi er nede ved, hvad det hedder, ved træerne. Hold kæft. Ja. Hold kæft. Du kan ikke... Nej, vi skal til klubben. Klubben må jo gå den vej op. Prøv det. Den sagde, vi skulle have den derude. Ja. Ja, den er trækker, men jeg tager lige en lille Kamera. Timen boble op. Den kan ikke drejes. Er det på grund af vores pæl, vi har inde i? Ja. En trækker. Den ligger der, tror jeg. Ej, jeg skal også rigtig give Jeg kommer med det. Det giver vel dem også. Skal vi gå den op nu, tror jeg? Hvad? Ud over den der, så travlt nu. Nu skal vi have... Vi skal have... Kæft. Stop. Godt. Kom. Nej, den skal helt op. Nej, den er ikke helt op. Jo, vi kan nok sætte den ud. Ja, det den holder ved den. Nej, den skal løftes af. Den skal lige lidt. Så du kan så. Ja. Så. Kom derop og giv noget bad. Så skal jeg bare... Jeg skal lave noget. Jeg skal lave noget her. Det er godt at stige. Hvor skal motoren i det hele taget? Ja. Vi sætter bare op til det, ja. Det er nødt til at stige. Det er klar til, at jeg lige triller lidt tilbage. Ja, det var en stige vej. Rasmus, du vil lige gerne stige den her. Det hele går galt. Jeg skal ikke køre, jeg skal køre den på hele. Hvor har været? I lige stopkasten, når det er. Ja. Lidt mere. Stop. Johnny, det kom længere. Det kom længere. Du skal se dreje over mod badelsen på hele. Ja da.
Nej. Jeg er lige svejsværd, så jeg har en tur rundt. Det er trække det væk. Det er svejsværd. Nej. Hvad?